Hej og velkommen til BookTube. Er du vild med forbløffende og fantastiske historier, så synes Charlie Small, at du skal læse hans bog. Og han siger, at du vil aldrig før eller siden læse noget så fantastisk som den. Og du kan se den her. Han siger selv, at det her er nogle helt utrolige og helt sande eventyr, som han har oplevet og beskrevet i den her bog, Gorilla Byen. Og her først så fortæller han altså om, at han har rejst hele verden rundt og helt til verdens ende. Men han fortæller også, at selvom han er 8 år og ligner en dreng på 8 år, så er han i virkeligheden 400 år gammel, fordi han simpelthen har oplevet så meget. Og det hele det starter altså i nat, hvor lynet slår ned. Og du kan også se her, at der er masser af flotte tegninger af den her bog. Charlie Small, han kommer ud for en hel del i den her bog, og her på bagsiden kan du se, at man blandt andet finder ud af, hvordan man stikker af fra en skrubsulten krokodille, hvordan man kan tale med gorillaer, men også hvordan man kan få hyæner til at forstå, at man slet ikke er deres aftensmad. Så hvis du er vild med skøre og sjove og mærkelige bøger, der kan få dig til at grine og få dig med på eventyr, så kan det være, at du skal få fat i de her bøger om Charlie Small. Der er indtil videre kommet 2 i serien, og du kan finde dem lige over på dit bibliotek. Rigtig god læselyst.